Hvad så med dit forhold til cosplay? Cosplay? Jeg cosplayer selv Jack Sparrow. Er det kun det, du cosplayer? Indtil videre, ja. Jeg har en aftale med min veninde om, at vi begge skal cosplay på noget fra Lucky Star. Okay. Hvad med Death Note? Jeg har aldrig set serien eller læst bøgerne. Har du nogensinde hørt om characters fra Death Note? Nej, det tror jeg ikke. Jeg har hørt en hel masse om serien, men jeg kan ikke huske særlig meget af det. Okay. Hvor mange gange har du været til conventions? 2 gange. 2 gange? Nej, 3 gange. Hvad er det for nogen? Det var først J-pop, så SVS og så Genki. Okay, så det har været fra sidste år og så til nu. Okay. Ja. Fortæl lidt om dig selv. Jeg hedder Nick. Jeg er 20 år. Jeg bor for mig selv. Okay. Jeg har gjort det 2 år nu. Ja. Du er træt af de gamle? Nej, det er en længere historie faktisk. Jeg boede på opholdssted, og min mor boede i Sverige. Min far har en for lille lejlighed, så der var ikke andre muligheder. Så kommunen fandt en lejlighed til mig. Okay. Bor du i København? Jeg bor i Tårnby. En forstad til København. Ja. No. Anyways, hvad for nogle manga og anime kan du godt lide? Ja. Jeg er lige ved at blive interviewet her. Så, jeg har set nogle forskellige. Altså, den første jeg læste, det var Dragon Ball. Okay. Da den begyndte at komme i Danmark, så begyndte jeg at læse den. Hvorfor? Fordi at jeg var 8 og tænkte, hey, det ser helt vildt sejt ud det der. Og så begyndte jeg så at læse den. Og nu har jeg alle bøgerne stående derhjemme. Okay. Og så har jeg har set nogle enkelte serier. Jeg har set det meste af Naruto. Jeg har set, hvad det hedder, Fullmetal Alchemist. Hvad er dine intentioner om conventions i fremtiden? Jeg har tænkt mig til næste, som jeg er umiddelbart til næste, der kommer. Altså, jeg skal selv på næste gang af SVS. Og også Genki næste år. Hvad synes du så om Genki 2011? Det var hyggeligt. Det var så lidt og dårligt organiseret, men det var rimelig hyggeligt. Men jeg er villig til at tilgive dem, eftersom det var første gang, at de ligesom holdt det der. Så vi forventer, at det bliver bedre næste år. Ja, og hvad med J-Popcon? Hvis du skulle vælge mellem Genki og J-Popcon, hvad vil du så vælge? Jeg har faktisk næsten sige Genki. Jeg synes, det fungerer lidt bedre end J-Pop. I hvert fald i forhold til sidste år. De der sindssygt lange køer, der var ved de forskellige bilerum og så videre. Okay. Ja, men er det første gang, du cosplayer Genki 2011? Det er første gang, jeg cosplayer til en convention i hvert fald. Til en convention? Ja. Du har ikke planer om at være eventkoordinator, altså en, der koordinerer events sammen og samler folk forskellige steder i København? Ikke umiddelbart, men det kunne måske godt ske på et eller andet tidspunkt, det ved jeg ikke, når jeg sådan er kommet lidt mere ind i det og sådan. Hej. Hvad er dit navn? Jeg hedder Amanda. Okay. Har du lavet cosplay før? Altså, cosplay, det er jo en interesse, man har, hvor man kan se ud som forskellige characters, for eksempel anime manga. Og ja, det har jeg. Okay, har du sådan nogle favoritter, du klæder ud som til? Altså, min egen favorit til de cosplays, jeg har helt sikkert Madame Web og Black Butler. Ja. Hvad er den fedeste convention, du har været til? Helt klart Genki, vil jeg sige. Men altså, i forhold til dealerrum og stof, så er det også helt klart foretræk J-Popcon udvalg. Ja. Og hvad er forskellen på det så? Jamen altså, det er bare, hvad skal man sige, lækker. Altså, hvor meget der er af tingene, hvor meget man har at vælge imellem, og hvor længe man går rundt derinde og så videre. Hvad er det egentlig helt præcis, de laver, når I er til sådan nogle convention? Til convention? Så, altså, der er jo mange, der kalder det, altså, der er jo mange ord for det, der er miste, og altså, jeg glemmer aldrig, jeg fik et meget, meget godt grin af min far, han kaldte det fest. Og der er også nogen, der troede, at det var et sted, man drak og sådan noget. Det er ikke... Altså, en convention, det er... Der
foregår nogle forskellige events hele weekenden. Altså for eksempel er der cosplay-showet, som er et act, som folk så kan lave, og så stemmer man så, kommer man videre til konkurrenceløsende. Og så er der alle mulige skøre konkurrencer. Altså jeg kan huske, at jeg var inde sammen med mine venner og konkurrere om, hvem der kunne flest sprog på Dragon Ball. Og der vandt min ven Jonas, så det var meget sjovt. Altså, det var lidt, altså vi var 4 mennesker om det, så det var meget fedt. Og så, jamen altså, det er sådan et skemalangt program, der er. Men altså, man bestemmer selvfølgelig selv, hvad man gerne vil deltage i. Altså, det er sådan, man laver mange forskellige ting. Ja. Hvad så er det mærkeligste, du har ude for? For eksempel et underligt kostyme eller mærkelig opførsel? Altså, da jeg lige kom ind i miljøet, så var det der med free hugs, det kunne godt være rigtig grænseoverskridende, fordi at man ikke rigtig kender folk og sådan noget. Det er nok det mest, hvad skal man sige, mærkeligste jeg var ude for, men altså efterhånden, som man får mere og mere til det, så bliver det mere normalt. Har du været ude for, at folk har haft en fordom om det, eller sagt nogle ting? Altså for mig? Ja, eller for selve alt det der cosplay, eller? Ja, altså der er selvfølgelig altid nogle kager og så videre. Altså, det kan... Vi er ligesom normale mennesker, altså inden til sådan en convention, der er jo også folk, som ikke kan lide hinanden. Men det er lidt voksenkunsten af at kunne være sammen i samme rum, ikke? Ja. Så altså, det bliver man bare nødt til at acceptere. Ja. Nej, jeg ved ikke, hvor hun Og ja, altså, der har jo også været nogen, som det så koster meget, men på en eller anden måde, så tror jeg bare, det er, fordi de er misundelige på, at vores kostymer er rigtig dyre, at det måske tager tid at lave, og det er noget, som vi bruger rigtig meget tid på, og det er en anden slags kultur, end den, der findes her i Danmark. Er der mange, som ofte er klædt ud som hinanden? Hvad siger du? Altså, er der mange, der har ens kostymer på? Hvordan takler de det? Ja, altså, der er mange, der har ens kostymer på. Altså, det kommer lidt an på, hvilken serie man cosplayer fra, og hvor populært det er. Men jeg vil sige, at jeg har da set nogle stykker, som jeg også har cosplayet. Som har så cosplayet den samme karakter som mig. Forskellige steder. Men altså, hvis du vælger noget unikt, for eksempel her til Gengi, der vælger kat. Hvis man vælger noget unikt som det, så er det sjældent, man ser nogen, der ligner en. Ja. Har du så en yndlingsserie? Ja, det har jeg. Hvad er det? Altså, min yndlingsserie, det er helt klart Black Butler. Den er kort, og den er på en måde realistisk, og på en måde ikke. Jeg kan meget godt lide den der sammensætning af dæmoner og rigtige mennesker og London i 1800-tallet, ikke? Det kan jeg rigtig godt lide. Det lyder fedt. Og så mange venner og sådan noget? Ja, det gør man. Der kommer måske også an på, hvordan du er i forhold til dit sociale liv. Altså, om du tør præcisere dig, men folk er flinke derovre, de tager pænt imod dig. Altså, du har en god chance for at skaffe 30 venner eller mere, for den sags skyld, til en konvent. Holder I så kontakten? Ja, det gør vi, men det er jo, altså, personligt har jeg jo ret svært ved at sætte rundt på alle mennesker, så det kan godt gå lidt tid imellem. Ja, og tit er der sådan nogle conventions? Jamen, altså, det er jo forskelligt, altså, vi har jo et navn derfra, vi har nogle arrangører, og det er sådan en gang om året, så der er, altså, de mest populære, hvis det er Gengi og J-Popcorn og SVS. Gengi foregår i Roskilde, og SVS i Herning og J-Popcorn i byen her i København. Ja. Hvornår begyndte du sådan på det der cosplay? Det gjorde jeg for 3 år siden. Ja, hvad var det, der fik dig til at starte? Jamen, så det er jo lidt en sjov historie. Det vil vi meget gerne høre. Ja, altså jeg havde den her ekskæreste, som interesserede så meget for det, og så var det jo fra en anden, hvor jeg så, jeg var en meget desperat ung kvinde dengang, som man sige, havde svært ved at slippe, så jeg begyndte selvfølgelig at undersøge, hvad det var, han interesserede sig for. Og så fandt jeg ud af, at det rent faktisk var ret fedt, og det var sådan, på den måde, jeg kom ind i virkeligheden. Ja, det lyder rigtig fedt. Er der noget, som også
anime, og for den sags skyld, altså cosplay handler jo ikke kun om det. Du kan jo også for eksempel cosplay altså en avatar, hvis lyst til. Altså det handler om en masse ting, men det er japansk. Altså det startede dog ikke i Japan, altså, men det er en længere historie, som der sikkert er mange, der ved mere om end mig. Men altså, ja, altså jeg er ligeglad med, hvad andre synes, når du går der på gaden, så der bare synes, det er fedt at kunne være dig selv. Det er det, cosplay handler om. Ja. I lyder som nogle meget stærke personer. Ja, altså det er jo normale mennesker som alle andre. Altså det er svært at definere en cosplayer, fordi der er mange forskellige personligheder bag det. Nogle er stærke, nogle er svage. Altså det er 100% et afbalanceret miljø, som ikke kan forklares, fordi der er så mange mennesker involveret. Det lyder rigtig fedt, så vi skal sige tak nu. Det var rigtig dejligt at høre om cosplay. Hej, vi står så her med Camilla og Vicky. Hej. Hej. I to, I er jo cosplayere, og Camilla, vil du starte med at sige hvorfor, og hvad er du godt kan lide ved cosplay? Jeg kan godt lide, at man lever som en anden person i en anden verden, fordi jeg har det ikke så godt lægt, hvem jeg er, og jeg kan godt lide, at jeg føler mig som anden, og føler mig bedre, og jeg kan også godt lide alle dem, der cosplayer. Jeg kan godt lide kredserne, der er, og personerne, der er, og kommer. Okay, og hvad med dig, Vicky? Jeg kan godt lide sammenholdet, og så elsker jeg manga, og så synes jeg, det er rigtig hyggeligt at kæmpe ud. Ja. Hvad har du cosplayet, Camilla? Jeg har cosplayet for blandt andet Naruto, og ja, det er nok den, jeg cosplayet helt fra, fordi jeg skal altid cosplaye sammen med mine venner derfra. Så jeg har også cosplayet for Kingdom Hearts. Kingdom Hearts? Ja. Okay. Og hvad med dig, Vicky? Jeg cosplayer Lisa på Death Note. Death Note, okay. Vil I så fortælle lidt om, hvor mange conventions I har været til? Jeg har været til 3. Hvad er det for nogle? Genki 2010, 2011 og Kævekon 2010. Hvad er din favorit? Den første Genki 2010. Så din favorit er helt klart Genki? Ja, jeg kan ikke lide Kævekon, for der er dårlige minder derfra. Okay. Er det noget personligt, eller er det noget med aktørerne? Det er personligt. Okay. Jeg skal til mit første her til november. Jeg skal J-pop-con. Ja. Okay. Hvad er det, der er interessant ved konferencen? Det er hyggeligt at møde nogle nye mennesker. Og helt klart. Og hvad med dig, Camilla? Det var spørgsmål. Hvad er det, du godt kan lide ved conventions, og hvad er dine forventninger til den næste? Det næste er ikke så højt, fordi jeg synes, det sidste skole, jeg var til, der var ret duftende. Men jeg kan godt lide at gå til conventions, men der er mange nye mennesker, og ja, det var 3 dage, hvor du for eksempel overnatter, som jeg gør. Og så kigger du med nogle af de nærmeste venner, og får nye venner. Okay, jeg kan se, du har nogle armbånd. Vil du vise? Jeg har været der, jeg har haft sådan en gang i 2010, og så er jeg der. Okay, spændende. Men tak for det, Camilla og Vicky.